Hanne kommer. Det er for meget for et menneske. Det er skide godt. Det er skide godt. Så sker der altid et eller andet, og så står vi der. Ja, jeg har en plan. Det er skide godt, Martin. Jeg er i apotekerhaven den 3. august. Det kommer til at løbe afsted. Vi er med masser af underholdning. Ikke vil vi hænge os i småting. Der må få mad over det her. Ja, nemlig. Vi har brug for handlekraft. Beslutsomhed, dristighed, mod og mandshjerte. Der vil være live musik. Og hvad er det for nogle bands, der kommer til det der arrangement? Jeg ser det denne gang. Der har vi aftalt at spille det lokale band. Og vi har fællesang. Vi har Bertel nede fra Kirkens Korsa. Og vi har Oliver og Driscoll. Og så har vi Lojai D, der lukker. Men vi har også Cool Sun. Ulla her til det sjov. Og du, Dino igen. Ja, Dino igen. Nej, nu kan det være nok. Jeg finder mig ikke mere. Okay. Sig mig en gang, hvad skal du egentlig lave? Jeg kommer med kvikke bemærkninger og opfordrende tilråb. Lørdag den 3. august fra 13 til 16. Vi beder om godt vejr. Ja. Yeah. Der er parkering der, parkering der, parkering der, parkering der. Tak for nu.